Hej, jeg hedder Stine, og jeg har taget Marius og Ophelia på en smuttur til Helgoland. Hvis I vil følge med i alle de spændende ting, vi skal opleve, så er det her. Når man lige havner på Helgoland med færgen, så er det første, man ser, det er de her farvede, karakteristiske huse, som ligesom bølger sig hele vejen hen langs havneområdet. Ret hurtigt kan man ligesom se, at det ligesom er en klippeø, der er delt i to niveauer. Man har det her lave niveau, hvor havnen og byen er, og så kommer man ligesom op til første etage på øen. Den er ligesom bygget op i to etager. Og den er sådan meget rå. Det er sådan vind og hårdt, råt miljø. Og så kommer man over til Dyne, som jo i virkeligheden bare ligger et stenkast derfra, men er helt anderledes i naturen også. Den er ikke rød, og den er ikke i flere niveauer. Det er egentlig ligesom at komme til Vesterhavet, når man er her. Så da vi var nede på Nordstranden, der fandt vi sten, og vi fandt noget tang. Og det her, det er faktisk sådan ligesom træer, der kan være her under vandet. Og det kan blive til 5 meter. Ja, det kan blive 5 meter høje. Er det ikke sindssygt? Og det er et af de eneste steder i verden, de har dem her også. Er det dyreliv, der er herude i kysten og ude i havet. Det er ganske særligt, for der er faktisk sådan nogle dyrearter, der kun findes herude. Der er over 6.000 sæler i vandet her omkring Dyne og Helgoland. Sådan en gang imellem, når man har set sådan en dukke op derhjemme, så bliver man sådan helt høj. Og her der ligger de bare 30 meter fra en nede på stranden. Der er ingen tvivl, at naturen er også noget, det jeg vil anbefale folk at tage herover for.